Hej alle sammen. Det her, det er en infovideo om de udvalgte. Det den hed. Jeg var lige. Og toeren er ikke kommet endnu, fordi at jeg har lavet den hjemme hos en veninde, og alle figurerne er hjemme hos en veninde, og hende har jeg ikke været hjemme hos så længe. Og her kommer hun. Bare kom. Du skal ikke så hun. Fæven, hvor jeg er. Det var så godt det der. Det var så godt det der. Ja, hun er lidt en killing. Ej, det er sjovt. Ja. Nå, hun er der. Det er LPS Beate, og I må gerne gå ind og subscribe og alt det der. I ved. Ja, og lige til det her, det lægger vi ud på Mistis kanal, som der ikke er mange, der kender endnu. Ups. Men I må så ikke gerne følge hende. Ja. Men så husk... Men jeg skal bare lige sige noget sidste. Husk, like, subscribe og kommenter. Og så ses vi næste gang. Nej, I ses næste gang. Nå, toeren, den kommer måske ud i dag. Jeg er hjemme hos min veninde nu, så jeg kan jo lave den i dag. Så den kommer ud i dag eller i morgen. Hej.